Jeg er rykket udenfor i anledning af dagens projekt. Det er godt vejr, og den her kant på bedet, den skal rettes op, så jeg har tilkaldt forstærkning. Og den kommer selvfølgelig i form af her, jeg skider i blæ, mens jeg skovler. Og hvad er en tømmer uden lidt pind, så det skal der selvfølgelig til. Jeg skal have lavet skruet dem her sammen, sådan at jeg kan holde på alle fliserne på en gang, mens jeg skubber dem, så de ikke går fra hinanden, fordi de er limet sammen. Og det endte ikke helt med at se sådan ud, men det var trial and error. En blomst til mig. Ja. Tak. Tak. Kan du også med en blomst til mig? Og nu bliver det sjovt. Stanley Trade Lift, løftearm her, som ligesom skal agere skubbeaggregat her. De kan løfte op til 150 kilo. Okay, så planen er, at jeg har sat alt det her op. Nu skal vi have den her væg rettet. Se, hvordan det går. Og så er det ellers bare derudad. Skubbe. En af gangen. Og der er altså bare sat en pind, der holder kontra mod kantstenen. Og ved I hvad, det fungerer jo. Nu er den rettet op. Men det store spørgsmål er jo så, holder den, når jeg fjerner alt det her. Vi krydser fingre. Eller jeg krydser fingre. Se, hvordan det går. Og nu til det, vi alle har ventet på. Bliver det stående? Det er spændende at se. Det bliver der sgu. Klasse. Og nej, det er ikke 100% lige, men det er langt bedre end før. Tak, fordi I så med. Hej.